Ægteparet Dorothea og Moritz Melchior havde kendt hinanden fra de var børn, da de i 1846 endelig blev gift. De var nemlig fætter og kusine, og havde endda været genboer på Amagertorv, hvor de var vokset op i hver deres store familie med mange søskende. Moritz Gerson Melchiors familie indvandrede fra Hamborg, hvor hans bedstefar Moses Melchior i 1760 i København stiftede handelshuset Moses og søn G. Melchior. Moses Melchior ligger selv begravet i Møllegade i grav E. 1714. Moritz Melchior blev ansat i familiefirmaet lige efter sin bar mitzvah som 13-årig. Fra 1845 blev han ene indehaver af det store handelshus, som da var et af landets mest betydningsfulde. I 1855 flyttede han både firmaets og sin egen families domicil til Højbro Plads nummer 21. Som en fremtrædende forretningsmand var Moritz Melchior medstifter af Privatbanken, senere en del af først Unibank og nu Nordea. Han var også medlem af både borgerrepræsentationen, Landstinget og det mosaiske trosamfund. Dorothea var datter af Ruben Henrikkes, som er begravet i grav G10. Hans slægt stammede fra Altona, og han stiftede det store vekselerfirma R. Henrikkes Junior. Dorothea Melchior voksede således op i en velhavende familie som en af de yngste i en børneflok på i alt 18 børn. Det var et strengt jødisk ortodoks hjem, hvor hun fik en god uddannelse af privatlærere. Hun var belæst og interesserede sig meget for litteratur, billedkunst og musik. Og selv fik hun 8 børn. I 1858 købte Melchior-parret landstedet Rolighed tæt på Øresund, på det som i dag er Østerbro, men som dengang lå i landlige omgivelser. Her åbnede parret for alvor deres hjem for både venner og slægtninge, som blev mødt af en stor gæstfrihed. I 1850'erne mødte Melchior-parret H.C. Andersen gennem Dorotheas bror Martin Ruben Henrikkes. Der opstod et varmt venskab mellem den store digter og Melchior-parret, hvor især Dorothea havde en omfattende brevkorrespondance med H.C. Andersen. I Henrikkes-familien udtalte man til gengæld i spøj, at først røvede de ham, og siden myrdede de ham. For det var netop på landstedet Rolighed, at H.C. Andersen døde i 1875. H.C. Andersen var i mange år en fast ugentlig gæst til aftensmad hos Dorothea og Moritz Melchior på Højbro Plads, hvor han også i perioder boede. Men det var ikke mindst på Rolighed, at H.C. Andersen følte sig som en del af familien. H.C. Andersen boede de sidste mange år af sit liv stort set kun på Rolighed om sommeren og havde 2 faste værelser med udsigt til Øresund. Her skrev han, og her nød han de smukke omgivelser og de mange gæster. Han skrev i 1867 blandt andet digtet Rolighed. I sin sidste tid dikterede han sin omhyggeligt førte dagbog til Dorothea, som selv tilføjede den sidste optegnelse om en i gåseøjne lykkelig død, da H.C. Andersen i 1875 døde på sit værelse på Rolighed. Melchiors plads på Østerbro ligger på det sted, hvor Rolighed og den store have lå.
og er opkaldt efter Moritz Melchior. Han og Dorothea hviler side om side i gravene MB20 og MB21.